God lørdag. Så har jeg pause min American Truck Simulator. Det er for tidligt at bare stoppe, fordi klokken er kun 1:15. Jeg har en lang dag alene hjemme nu. Jeg skal igennem, så jeg kan ikke bare stoppe. Jeg skal bruge min computer. Jeg skal på Wikipedia. Jeg har sådan en liste. Jeg har sådan et PDF-dokument med en liste over alle Intel CPU'er. Den skal jeg lige have downloadet en ny, frisk version af. Men jeg vil godt videre med det der. Mit PC, mit CPU-samlingsprojekt, som jeg mangler. Jeg mangler at finde ud af en masse CPU'er, hvilken slot der er. Jeg vil godt bare starte med, ikke fordi jeg gør det nu. Jeg har svært ved at samle det hele tiden. Jeg har så varmt og sover dårligt. Der er også 30 grader nu i min lejlighed. Jeg har svært ved at samle, så har jeg også alle de der, min økonomi er ødelagt og sådan noget. Nu har jeg også glemt at slukke lyset her. Nu har jeg jo heller ikke tændt for varmepladen på mit komfur og sådan nogle mærkelige ting, jeg begynder at lave, fordi jeg bliver sådan helt diffus på grund af varmen. Jeg sidder også og laver nogle mærkelige ting. Når jeg uploader, jeg sidder og sletter mapper og sletter nogle mærkelige. Jeg har mistet også videoer og sådan noget. Jeg sidder og laver nogle ordentlige ting. Nej, der er ikke tændt for komfuret. Så. Lad os tage en sat cola. Nej, jeg vil prøve. Altså, problemet er, at varmen går ikke væk. Det er hele tiden. Det er jo mange uger og måneder, der er kogende varmt i lejlighed. Varmen går ikke væk. Den bliver ved at være her, så det er der ikke noget, jeg venter på, at varmen sænker sig og går væk. Det gør den altså ikke. Jo, det gør den til november og sådan noget. Men jeg kan altså ikke vente til november og gøre det her. Der er altså 2 måneder til november. Jeg kan ikke bare sidde. Det er altså virkelig langt, bare en uge og lang tid. En uge er altså rigtig lang tid, når man går rundt i en alene lejlighed som mig. Det er jo morgen i mange år. Jeg gået rundt sådan her 30 år snart, jo. Også bare en weekend er lang tid. Så jeg kan ikke rigtig komme videre med nogen som helst ting. På grund af mit liv er blevet så åndssvagt. Og hedebølge og coronavirus. Alle mulige former for kriser, klimakriser. Tørker, hedebølge og inflation og prisstigning og alt muligt. Min konto varmeregning er blevet varslet at stiger, men det betyder så for mig, i min situation, at jeg får penge tilbage, fordi jeg har sat min kontovarme ekstra høj i mange år. Det var derfor, jeg har fået 2-3.000 tilbage hver år. Så selvom min kontovarme stiger 10 år, nej, stiger 10%. Mit boligselskab har sat kontovarme op 10% for alle beboere. På grund af den energikrise, vi har, inflation og en mulig. Men jeg tror, det holder de 10%, det bliver meget mere. Så jeg prøver at forklare, det betyder så for mig, at jeg får flere penge. Min husleje falder så, fordi jeg har betalt næsten 200 kroner for meget varme i mange år. Det er derfor, jeg har fået 2-3.000 tilbage af min varme. November, det gør jeg så. Det er så sidste gang, jeg gør det nu. Fordi jeg har faktisk brug for de ekstra penge nu, så det havde jeg jo ikke tænkt over. Det kunne jeg selvfølgelig godt have gjort. Jeg kunne sætte min kontovarme ned til, hvad den svarer til. Så var det så gjort for mig der nu. Så selvom min kontovarme stiger 10% næste måned, jamen så får jeg faktisk lidt mere end 1.500 falder min husleje. Men jeg vil godt sætte på skrift først på min betalingsservice. Jeg vil godt sætte, at min husleje falder, før jeg glæder mig over det. Fordi jeg har altså dårlig erfaring med, det går ikke, som jeg går og regner med mine penge. Jeg vil også gerne se fysisk. Jeg vil gerne se på min betalingsservice, mit afdrag faldet. Før jeg siger, at nu har jeg 65 kroner mere om måneden, det kan jeg altså se først i næste uge.
når vi hvor meget jeg skal betale i afdrag. Yes, men lad os forsøge at komme videre med det her på en eller anden måde, men jeg prøver at forklare, jeg har svært ved at komme videre med noget som helst. Det er også derfor hele mit liv og tingene har stået her år efter år efter år jo. Jeg havde nogle kasser stående her i 7 år, nærmest 7 år. 7 år havde jeg nogle flyttekasser stående der i hjørnet her, som jeg vist begyndte at åbne sidste år eller forrige år jo. Så det er sådan mit liv er blevet, det tager flere år jo. Flere år bare at åbne kasse. Det er der, jeg kan ikke komme videre, fordi mit liv er brudt sammen med min økonomi. Jeg kan jo ikke bare købe 20. Jeg kan jo ikke bare købe 20 plastikkasser. Jeg har ikke 2-3.000 kroner til sådan der. Jeg kan ikke købe airconditioner og alt muligt for flere tusind. Jeg kan heller ikke købe en ny computer og sådan noget. Jeg kan heller ikke flytte og sådan noget. Jeg kan ikke flytte. Jeg kan ikke rejse. Der er mange ting. Jeg kan ikke gå i byen, og jeg kan ikke masse ting, jeg kan gøre. Så lige nu bliver jeg så bare her nu. Men jeg har så købt, selvom jeg ikke har råd til det, så jeg har så købt de der CPU'er på blå vis. Der er mange ting, jeg har købt, selvom jeg ikke har råd. Jeg har også købt det her. Det gør mig glad og lade bygge med Lego. Så jeg har købt det. Fordi jeg kan også købe de her, selvom jeg ikke kan læse dem nu. Der er for 1500, koster 100 kroner stykke næsten. De koster 90 kroner, så der er altså for 500 kroner her. De her 40, der er for over 500, den koster også 70 kroner. Det har jeg gjort, fordi det vil gøre mig glad at læse det her en dag. En dag vil jeg ligge og læse det her. Det vil jeg også gøre med de her Anders Anna her. Så jeg kommer til at skal sidde min lejlighed resten af mit liv alene sådan her måske. Derfor vil jeg godt have noget at lave der. Men vi skal ikke kigge på CPU'er nu, fordi prøv at forklare, at jeg kan ikke koncentrere mig om det. Fordi det bliver bare varmere og varmere hele tiden, jo. Ja. Prøv at vente til i aften, til jeg skal være færdig med at køre Mavic Construct. Jeg skal bruge min computer. Vi kan skrive et papir, gøre papir klar. Og så skrive en CPU ned, bare for at komme lidt videre med det her, fordi jeg skal finde ud af, ligesom jeg delte op. Jeg skal finde ud af, hvad enkelt CPU er for noget. For eksempel, det er et LGA 1150 slot, men jeg skal have skrevet den, og så putter den ned i en æske her. Det skal jeg gøre, men jeg skal have skrevet alle sammen ned, fordi jeg skal finde ud af, hvilken, der er jo flere hundrede forskellige. Yes, den her ligger der 20 tilfældige Intel CPU'er. Der er 20 stykker der. Jeg ved ikke, hvilken slot, så det er det, jeg skal finde ud af. De her er delt op. Nogle af dem er. Så jeg skal simpelthen skrive, tage et stykke papir og skrive CPU-samling. Simpelthen bare for at komme bare lidt videre der. Men jeg kan ikke koncentrere mig om det her, fordi jeg kan ikke sidde i 40 graders varme og gøre det her. CPU. Skriver 20. i 8. Yes, men det bliver jo så bare blandet. Jeg må huske at bruge 2 linjer. Lad os bare tage en tilfældig. Brug det der underlag her, som nu er ved at vælte ned med stol. Det der svampede underlag til at lægge den på.
Men der er for varmt nu. Jeg kan ikke, jeg kan simpelthen ikke koncentrere mig om det. Jeg skal også bruge min computer. Jeg skal også bruge alle mulige ting, jeg bruger, når jeg sidder og gør sådan noget. Min propel her bruger til at pege, for du kan ikke sidde med mine store fede fingre der. Og jeg skal også bruge lys og sådan noget, men det så vælter det hele på gulvet der. Jeg kan ikke se, jeg er også nærsyn, jeg kan ikke se, hvor der står. Det der, jeg har også stativ, jeg får ind i min brystkasse. Jeg er nødt til at sidde helt akavet her. Jeg er nødt til at rykke det, fordi jeg får der sådan et tripod-stativ på det her, jeg får ind i min mave der. Nej, der sidder så langt stativ her. På det her kamera, jeg kan ikke bare rykke den ned, så rykker jeg jo lige ind i maven på mig. Yes, det er bare en tilfældigt. Så nu er vi ude af fokus. Intel. Yes, Intel Celerion. Ja, Intel Celeron. Lad os prøve at skrive noget ned. Der står nummer E3400. 2,6 GHz. Og vi kan prøve at skrive det der årstal, det er 06. Men det er der, hvor de, altså, der, hvor de er kommet. De er altså kommet, det er der, de har fået copyright eller patent. Det er der, hvor de kan komme nærmest mange mål, mange kvartaler efter. Så vi skriver det der. Intel. Altså, jeg kan ikke se noget. Jeg er mega nærsyn. Jeg kan ikke se noget som helst. Celeron. C-I-L-E Cele Celeron, det er Cele, C-I-L-E R-O-N Intel, og så sådan et nummer der E-3000. Men der har jeg altså også en loop. Jeg har en loop fra mit frimærke, som jeg heller ikke kommet videre med. Mærker har ligget der 10 år. Har ligget der 15 år. Jeg har en loop her. Med lyset endda også. Jeg tror jeg fik den her min mor. Så jeg har en, har to forskellige. Jeg ved ikke hvilken en der har også en rigtig loop. Lad os bruge den, fordi jeg skal bruge den til at lukke kamera. Jeg kan ikke bruge kameraet til at kigge med nu, når jeg sidder op der. Forskellige problemer helt sikkert. Det er varme, mit varme og syn og mit syn, min alder, mit økonomi og alt muligt. Yes, i Celeron i 3400. Lad os prøve i aften at finde ud af, hvad det er. Det er 2,6 GHz. Yes, lad os... jeg kan ikke se noget. Det problem er jo, jeg kan ikke se noget. Der står 06-2006, må det være. Men det er altså der. Det er der, de har fået copyrights. Det er jo ikke der, den er kommet. Så den er fra omkring der, så den er nok kommet i... det kan jo komme i 2007 også.
Så skal finde ud af, hvilken LGA slots den er til. Skal finde ud af, hvilken slots der er til. Det skal jeg jo bruge, når jeg engang køber nogle brugte computer på blå vis. Så skal jeg jo købe nogle af de der forskellige typer slots. Hvad de nu hedder. Så man først og fremmest må jeg lige finde ud af, hvilken CPU jeg har. Så, men det bliver ikke noget.